Ved indånding kommer ilten ned i lungerne. Det er her på billedet illustreret med de lyserøde O2-molekyler. Vi zoomer ind på alveolerne. Fordi iltkoncentrationen i blodet er lavere end i lungerne, diffunderer O2-molekylerne ud i blodet. Molekylerne binder sig til hæmoglobin, som findes i de røde blodlegemer, også kaldet erytrocytter. Vi har her illustreret hæmoglobin med en taxa. Kom ind mod Jaffas hemoglobin. Okay, her kommer den. Hæmoglobin fører O2-molekylerne rundt i blodet. Hæmoglobin sætter O2-molekylerne af, og de diffunderer ud i vævsvæsken. Herfra diffunderer O2-molekylerne videre ud i cellerne, hvor de bliver omdannet til CO2. CO2-molekylerne diffunderer ud af cellerne, gennem vævsvæsken og ud i blodet. For at holde CO2-koncentrationen i blodet nede, omdannes CO2 til hydrogen og hydrogenkarbonat i erytrocytterne. CO2 og H2O går sammen og danner kulsyre. Kulsyre er en svag syre og kan derfor fraspalte det ene af hydrogenatomerne. Altså har man til sidst hydrogen og hydrogenkarbonat. Hydrogenionerne sætter sig på hæmoglobin. Hydrogenkarbonat bliver pumpet ud af erytrocytterne og flyder frit i plasmaet. Hæmoglobin transporterer hydrogenionerne hen til alveolerne. Hydrogenkarbonat bliver pumpet ind i erytrocytterne og går sammen med hydrogenionerne. Sammen danner de kulsyre. Kulsyren bliver omdannet til CO2 og H2O. H2O bliver opløst i blodet, og CO2 diffunderer ind i alveolerne. Vi zoomer ud, så vi kan se hele lungen. CO2 kommer ud af lungerne ved udånding. Hele denne proces kaldes gastransport.